Mit navn er Nikolaj Kirk, og det her er et Woodfiber skærebræt fra Endeavor. Træfiberet er FSC-mærket, altså skovbeskyttende. Det er ultra stærkt, tåler at gå i opvaskemaskinen. Det flækker ikke, det revner ikke, det slår sig ikke. Men du får alle de gode følelser og egenskaber fra træ. Serien kommer i mange størrelser og former, med saftrille og uden. Alle brædder er forsynet med 4 silikonfødder, så det ligger sikkert og ikke skrider, når du arbejder på det. Woodfiber blev oprindeligt opfundet til skateboardramper i USA, som skulle tåle frost og sol og slag fra skateboardene. Senere hen har vi taget det ind i køkkenet, da det har en robusthed, som gavner det hårde slid fra dag efter dag efter dag i et almindeligt køkken. Woodfiber. Same, same, but different.